Kan I fornemme det? Solen den skinner. Det er blevet sommer. Fuglene de gyder i baggrunden. Det er blevet sommer. Så det er også blevet tid til min online sommerstrikskole. Og det er jo lige om lidt. Vi går i gang med strikkeskolen i uge 30. Og forløbet det var uge 30, 31 og 32. Og du tænker måske, hvad skal vi strikke i år, Silotte? Sidste år strikkede vi patent. Skal vi faktisk også i år. Og fordi at jeg sidste år, synes jeg selv, lavede en rigtig, rigtig god video, der handlede om ligesom at fortælle lidt om, hvad er patentstrik, og hvad handler det her kursus om, så har jeg valgt at gøre det samme i år. Men hvorfor lave en ny video, når den anden video den var så god? Så her efter klippet her, der er det simpelthen den gamle video fra sidste år. Der er jo nogle ting, der så ikke passer i videoen. Og nogle gange så nævner jeg, at der er 2 uger. Det er der altså ikke. Der er 3 uger. I uge 30, der har vi patentbasis. I uge 31, der er der selvstændig fordybelse i patentbasis. Eller måske en fri uge, hvis man lige har brug for at samle kræfter til den næste uge. For den næste uge, uge 32, det er nemlig der, hvor vi går i gang med patentøvet. Og der kommer nogle udfordringer for nogen. Patentstrik, det er for dig, der gerne vil lære patent, som der aldrig har strikket patent før. Men det er også for dig, som der har stiftet bekendtskab med patent, og som der bare gerne vil blive bedre til at strikke det. Vi går altså fra basis til øvet. Hvis du har strikket patent før, og du sagtens kan strikke indtagninger og udtagninger og alt det der, så kan det godt være, at der ikke er så meget kød på den første uge, men det lover jeg dig, at det er der altså den sidste uge. Og omvendt, hvis du aldrig nogensinde har strikket patent før, og du måske også er en ret ny patentstrikker, så kan det godt være, at den sidste uge er lidt voldsom for dig. Men heldigvis, fordi det er jo et online kursus, så ligger alt materialet jo tilgængeligt. Du kommer ind i en Facebook-gruppe, og den Facebook-gruppe, den bliver efter et par måneder, så bliver den arkiveret. Det betyder altså, så er det ikke længere muligt at skrive spørgsmål derinde, men du har stadigvæk adgang til den, og du kan se alle de ting, der ligger derinde, alle de videoer, der ligger derinde, alle de kompendier, der ligger derinde. Kompendierne, dem kan du hente ned, sådan så du gemmer dem og har dem på din egen computer. Og i kompendierne er der en række videoer, og live-videoerne, de ligger jo så inde i Facebook-gruppen, der hvor vi har haft vores undervisning. Når vi har haft vores sidste undervisning, så downloader jeg alle videoerne, og så gemmer jeg dem og sender dem til dig på mail. Så der er ingen undskyldning, hvis du tænker, den ene af ugerne, der kan jeg ikke. Der er jeg på ferie. Det gør ikke noget. Så ser du det bare, når du kommer hjem. Eller det kan også være, at du tænker, mega fedt, det vil jeg gerne. Men hvad nu, hvis jeg ikke får det hele med? Bare rolig. Jeg har dig. Fordi at du kan jo bare se de her videoer her, og læse kompendierne, og alle kommentarerne igen og igen og igen. Og bare fordi, jeg arkiverer gruppen, så betyder det ikke, at du ikke kan se kommentarerne, de gamle kommentarer, der har ligget der. Det kan du sagtens. Og det er jo tit i kommentarerne, man finder spørgsmål og svar til lige præcis det, at man måske går og undres over, eller måske ikke helt fik fat i. Men ikke mere sludder her. Nu handler det om, hvad er patentstrik, og hvad kommer du til at opleve på det her kursus her. Jeg beklager kvaliteten på videoen, der kommer nu her. Ikke er lige så god som kvaliteten på den her video her, men det er ganske enkelt, fordi den er filmet på en ældre telefon. Så nu har jeg sagt undskyld for dig. Så ved du hvorfor. Men jeg forsøger i redigeringen at se, om jeg kan få det klippet, så det er nogenlunde ens. Så jeg håber, vi ses på online sommerstrikkeskole. Og kan I fornemme det? Solen den skinner. Det er blevet sommer. Fuglene de gyder i baggrunden. Og ja, så kører der en bil forbi. Det er ikke så hyggeligt, men okay. Hej, jeg hedder Charlotte K., og jeg har lavet en online strikkeskole. Og herhen over sommeren, der har jeg lavet patentstrik. Du kender mig måske allerede, eller har hørt om mine andre online produkter. Jeg har for eksempel strikkebootcamp, som jeg har kørt siden 2017. Og jeg har online strikkemedlemsklub. Jeg har her lavet en 14-dage patentstrikkeskole, hvor du går fra at være begynder til at være en øvet patentstrikker. Så, men patentstrik, hvad er det? Lige nu der har jeg sådan et halsrør på, jeg har strikket i patentstrik. Og patentstrik, det minder jo på mange måder og med ribstrik. Altså sådan en ret, en rang rib. Og her der har jeg strikket sådan noget dejligt fluffy garn og med en tråd
paljetgarn med. Og som du kan se, så uanset om jeg vender det den ene vej eller den anden vej, så ser det fuldstændig ens ud. Og det er fordi, jeg har strikket patentret. Og det vil være det samme, hvis du strikkede patentvrang. De to masker, de ligner, når man strikker dem afhængig af hinanden, så ligner de hinanden fuldstændig. For at kunne strikke patentstrik rundt, så er du nødt til at kunne strikke både patentret og patentvrang. Men det er ikke sværere end at strikke almindelig ret og vrang overhovedet. Altså patentstrik er en af de, synes jeg, smukkeste strikketeknikker, og en af de mere lette strikketeknikker at lære. Det, der er svært i patent, det er, hvis man har lavet en fejl og får den rettet, men det lærer vi jo selvfølgelig på kurset. Tilbage til, hvad er det, patentstrik er? Det vil jeg vise dig ved at vise to strikkeprøver. Jeg vil vise en ribstrikket strikkeprøve og en patentstrikket strikkeprøve. Men jeg vender lige kameraet en gang. Der har jeg min patentstrikkeprøve, og her der har jeg min ribstrikkeprøve. Og du kan jo ret hurtigt se, der er kæmpe stor forskel på dem. Jeg har faktisk slået det samme antal masker op og strikket på de samme pinde og med det samme garn. Og prøv nu lige at se en forskel, der er her. Patentstrikken, den vokser altså og bliver meget mere vid i det, samtidig med at den stadigvæk er super elastisk og sprød. Så har jeg jo min rib her, der hvis jeg hiver meget i den, så bliver den jo ikke særlig pæn. Hvorimod patentstrikken, synes jeg, bliver ved med at være rigtig pæn, næsten uanset hvor meget du river i den. Patentstrik til forskel for almindelig ribstrik, hvor du strikker en ret, en vrang, og du strikker i hver maske på pinden. Så i patentstrik, der strikker du skiftevis den ene og den anden pind. Så det vil sige, at på den første pind, så strikker du patent, og så og det er bare ved at strikke en maske og et omslag sammen. Og den næste maske, den giver du et omslag, samtidig med at du løfter masken løs af. Og så den næste maske strikker du igen patent, altså ved at strikke omslaget og masken sammen, som om du vil strikke ret sammen. Patent ret, det er altså omslag og ret maske sammen. Og så slå om og løs af. Patent ret. Og omslaget og masken, man løfter løs af, det er jo den, der så ser sådan her ud, når du strikker den næste gang. Så derfor så strikker man bare hver anden maske, mens at den anden maske så bliver løftet løs af sammen med et omslag. Det er i virkeligheden super, super let, og det her, det er det, der hedder patentret. Og til at starte med, når man strikker patent, ser det hele helt forkert ud. Man skal strikke omkring en 6-8 pinde, før det ser rigtigt ud. Og den her skift med, at man hele tiden strikker den ene maske og springer den næste over, det er altså det, der gør, at man får det her patentmønster. Men det betyder også, at du faktisk for at skal strikke en hel pind eller en hel omgang, så er du faktisk nødt til at strikke to pinde eller to omgangen. I patentbasis i den første uge, der arbejder vi med at strikke frem og tilbage på pindene. Og vi øver nogle indtagninger og udtagninger, og vi øver ret og vrang. I den anden uge, der går vi i gang med at strikke rundt. Vi strikker tofarvet patent, vi strikker patent med snoninger og forskellige patentmønstre. Og det er også her, vi arbejder med fejlfinding og fejlretning. Altså, hvad nu, hvis man har strikket forkert? Hvordan retter man en fejl? Hvad gør man, hvis man har tabt en maske? Eller hvis man har strikket patentret, der hvor man skulle strikke patentret, hvordan kommer man tilbage og retter det? Og det er jo som sagt det, der er det allersværeste i patentstrik. Det er at rette. Og jeg vil vise, hvordan at du ret hurtigt får fod på det her med at rette din fejl og få dem rettet så hurtigt som muligt. Jeg anbefaler selvfølgelig ikke, at du sidder og retter din fejl, når du er ude i en strikcafé og sidder med det hele i skødet, og så bliver det pludselig sådan lidt problematisk. Det letteste, det er, at du tager det med hjem, laver en god kop kaffe, en god kop te, hvad du nu end drikker, et glas sodavand. Det er forskelligt, hvad vi foretrækker. Sitter der ved dit spisebord med god lys, uden forstyrrelser, og så kan du sidde der i ro og med og lave din rettelse. Og på trods af, at jeg jo som regel aldrig nogensinde bruger en hækkelnål, så i patentstrik, der foretrækker jeg at rette min fejl med en
hækkelnål for at have helt styr på det hele. Patent, det er også det, man på engelsk kalder brioche, og du har måske kun kendt det som det førhen, og det er ofte, at det bliver kaldt, for eksempel på Instagram. Steven West er jo en af dem, der er særlig kendt for at strikke patentstrik, og Nancy Machant er også hende, der ligesom har sat hele tendensen i gang med det her patentstrik her. Hun er guruen inden for patentstrik, og det er også fra hende, at jeg har lært de fleste af de teknikker, jeg kan